på stedet og også holdundervis. Jeg glæder mig meget til at guide jer gennem den her time. Og hvad er det så, vi skal? Det er noget med nogle vækstænger, det er noget med nogle skiver. Det er styrketræning for hele kroppen. Og man kan sige, at på en normal pump-team kommer man hele kroppen igennem. Der er 10 sange, så tager man de største muskelgrupper. Jeg vil være lidt sød ved jer i dag. Så tager vi sådan lidt af hister her. Og så på fredag, der går det an. Så er der ikke nogen kære mor, der skal lige igennem det hele. Men i dag får I lige lov at mærke, hvad er det for noget. Det handler meget om teknik, så jeg bruger lidt ekstra tid på teknik i dag. Så vi når desværre ikke det hele. Men jeg kunne høre helt tosset for, at der er squat, så det ønsker I i hvert fald ikke med. Så det tager en times tid. Lad nu være med at frustrere over opvarmning. Det kan godt være lidt rodet, fordi der kommer vi igennem alt det, vi skal på en normal pumptime. Så lige få gentagelser. Så vil I ikke godt køre den her? Ja. Så tænker jeg, at I skal kun have 3 kilo på. I skal ligge her 5 minutter. Så som sagt, jeg prøver lige at være lidt god med jer. Vi har været i gang i 10 minutter nu. Hvordan har du det? Hvad sker der for damen?